Velkommen til denne uges Lydvisen fra mandag den 19. til søndag den 25. november. Der blev listet op af Sydkysten Nord den 20. november, Sydkysten Weekend den 22. november og Søndagsavisen Vestegn den 20. november. Kommunal information. Ishøj Kulturcafé U48. Arrangementer. Koncert med C.S. Nielsen. 28. november kl. 19.30. Pris 50 kroner. Biografen. I krig og kærlighed. Til og med 28. november kl. 19. Bohemian Rhapsody. Til og med 28. november kl. 16. 2 Minutters Stilhed Artfilm Til og med 28. november kl. 16.30 Julemandens datter hele ugen kl. 14. Life Itself Artfilm Til og med 28. november kl. 14 og kl. 19 fra 30. november kl. 16.30 Grinchen fra 29. november kl. 14 Fantastiske Skabninger 2 Grindelwalds Forbrydelser 29. november kl. 14 fra 30. november kl. 16. Den tid på året fra 29. november kl. 19. Sommerfuglene. Artfilm fra 29. november kl. 19. Udstilling. I november udstiller Esten Rasmussen sin afdøde fars Jens Ole Rasmussens malerier. Pårørende gruppe. Demens. At være pårørende til et menneske med en demenssygdom er ofte en stor udfordring. Du kan deltage i en pårørende gruppe, hvor du mødes med andre i samme situation. I gruppen finder man gensidig støtte og erfaringer vi som demenskoordinator deltager, men det er dig som pårørende, der bestemmer, hvad vi skal tale om. Vi inviterer til pårørende gruppe onsdag den 28. november kl. 12.30 til 14.30. Seniorlokalerne Vejle Brovej 105, 26.35 Ishøj. Det er nødvendigt med tilmelding. Kontakt demenskoordinator Lone Andersen, telefon 23 28 59, 59 94. Du kan også sende en mail til demenssnabelagishøj.dk. Du kan læse mere om demens på Ishøj Kommunes hjemmeside www.ishøj.dk. Dødsannoncer. Hjerteligt tak for venlig deltagelse ved Ida Holmebro Petersens begravelse fra Karlslunds Kirke. Tak for blomster og grænse på familiens vegne, Anne Mette, Jesper og Vagn. Min elskede hustru og vores kære mor og mormor, Gurli Valgren Christensen, født den 21. november 1941, død den 18. november 2018 er pludselig gået bort. Du vil altid være i vores hjerter. Per, Bo, Jane og Michelle. Bisættelsen finder sted i Greve Kirke, fredag den 23. november kl. 11. Vores elskede mor, farmor og oldemor, Vini Margrethe Gæslin Nielsen, født 25. april 1937, død 11. november 2018, gik bort den 11. november 2018, familien. Bisættelsen finder sted fra Jersi Kirke lørdag den 24. november kl. 13. Vores kære mor Edith Jakobsen Kro, født 2. september 1924, sov stille ind den 14. november 2018. Hanne, Lene Lis. Bisættelsen finder sted for Havdrup Kirke onsdag den 21. november kl. 13. Vores kære far, svigerfar, bedstefar, olifar, Tony Carlsen, født 31. marts 1939, død den 17. november 2018, at sove stille ind familien. Bisættelsen finder sted i Tune Kirke onsdag den 28. november kl. 12. Artikler Andreas Bo i samtale om musikken. Han optræder den 21. november kl. 19.30 i Ishøj Kulturcafé. I en samtale om musik med guitarist Dennis Flachberg giver Andreas Bo svar på, hvordan livet er på og bag scenen, når han den 21. november gæster Ishøj Kulturcafé. Det bliver ikke et klassisk Andreas Bo-show med parodier og jokes, i stedet kan du høre nogle af artistens egne sange, et par af hans yndlingsnumre og historien om, hvorfor han holder netop af disse sange. Du kan købe billetter i forsalg til 110 kroner på www.ticketmaster.dk eller i Kulturcaféens billetsal. Elever udviklede apps. Sydkysten Gymnasium afholdte i sidste uge en innovationscamp, hvor eleverne skulle udvikle apps. Elever fra anden årgang på Sydkysten Gymnasium blev i sidste uge klogere på, hvordan man udvikler apps, da gymnasiet afholdte innovationscamp et to dages arrangement, hvor eleverne skulle udvikle apps i samarbejde med en række virksomheder. Eleverne var fordelt i grupper på tværs af gymnasiet tre gymnasieuddannelser, HHX, HTX og STX. Og blandt dem var Anton Lemvig Søndersen. Han er HTX-elev på gymnasiet og er til daglig på studieretningen Game Design. Vi arbejder på en app for et spilfirma, der hedder Fenrir Games. Den skal vise, hvad firmaet står for, hvem der arbejder, hvad de har lavet af projekter og hvordan man kommer i kontakt med dem, forklarer Anton i en pressemeddelelse fra Sydkysten Gymnasium. Her fremgår det, at han udover at få nye digitale kompetencer, er glad for at få indblik i, hvordan appudvikling foregår i erhvervslivet. Fenrir Games har nemlig ligesom syv andre virksomheder sendt en medarbejder ud til innovationskampen, så eleverne har mulighed for at spare med dem. Det er fedt, at virksomheden er her og giver kritik, så lærer man bedre, hvordan det foregår ude i den virkelige verden, fortæller Anton videre. Han satte sig på at uddanne sig inden for teknologiområdet, når han er færdig på gymnasiet. Det er første gang, at Sydkysten Gymnasium afholder innovationscamp. Men rektor Lene Gammelgaard Møller peger i pressemeddelelsen på, at det er et arrangement, der er kommet for at blive. Vi har stort fokus på at øge vores elevers digitale kompetencer, for uanset hvilken karrierevej de vælger, så vil de møde krav om at kunne arbejde med forskellige digitale arbejdsredskaber, forklarer rektoren. Arkeologi. Fortidens skrald er guld værd. Der blev vendt jord og gjort arkeologiske fund på grunden, hvor det nye vandværk i Ishøj Landsby skal ligge. Måske faldt fingerbøllen ud af forklædet på en frøken i 1400-tallet og havnede i et grøftesystem, datidens svar på Legusterhækken. Museumsinspektør Maria Lisette Jacobsen fra Kroppedal Museum forestiller sig i forhistorien til fundet af et komplet fingerbøl, som kan dateres tilbage til middelalderen den er fundet med en metaldetektor på den hjørnegrund mellem Ishøj Bygade og Pilemøllevej, hvor der skal bygges et vandværk. Inden byggeriet går i gang efter nytår, har Kroppedal Museum fået adgang til at dykke ned i det bløde, lærede jord for at blive klogere på fortiden og særligt den tidlige opbygning af middelalderlandsbyen. Man skal kunne se bagom mudret og have lidt god fantasi, siger Maria Jacobsen om feltarbejdet. Hun uddyber. Når man møder mennesket bag tingene, får det pludselig kød og blod så bliver det ikke tørt og kedeligt, som nogen synes, at arkeologi er. Siden den 26. oktober har arkeologer fra museet været i gang med at lede efter spor fra fortiden på den kommende vandværksgrund. De har blandt andet fundet stolpehuller, som indikerer, at der i den før-romerske jernalder, ca. 300-400 år før Kristi fødsel, lå et hus her på grunden. Vi har ikke fundet spor af træstolper, men man kan tydeligt se nedgravningen af stolperne, fortæller museumsinspektøren. Hun forklarer, at det særlige mønster, som stolperne danner, gør, at arkeologerne kan datere det til den pågældende periode. Viden i stolpehuller Sammen med sin kollega navigerer hun rundt i noget, der ligner Mikado-pinde. De er sat i jorden der, hvor arkeologerne har fundet noget, som kunne være af værdi og som skal undersøges nærmere. Det gælder blandt andet de såkaldte stolpehuller, der afslører, at folk over en længere årrække har bosat sig i området. Jeg har ikke oplevet så mange stolpehuller på så lidt plads før det vidner om, at det er et område, der er blevet brugt flittigt, siger hun. Den primære tidsalder, som arkeologerne har fundet spor fra, er fra den tidligere middelalder og op til renaissancen, det vil sige perioden fra omkring 1100-tallet til 1700-tallet. For os handler det om at blive endnu klogere på landsbyens opbygning og lære mere om, hvordan mennesket har valgt at bosætte sig, siger Maria Jacobsen. For den periode er der foruden grøftesystemer fundet spor efter affaldsgrupper, som fungerede som skraldespande, og her er der meget viden at hente, lyder det fra museumseksportøren. Det er en guldgruppe for os, siger hun, og fortæller, at holdet blandt andet har fundet et potteskov i en affaldsgruppe, som kan dateres til 11-1200-tallet. Irske toner på programmet i Ishøj Kulturcafé. Tirsdag den 23. november optræder bandet Tradish i Ishøj Kulturcafé kl. 20. Bandet Tradish blev dannet i 2009 og udgav kort efter deres første album, Beyond the Border. Dette gav anledning til nogle efterfølgende år med turnéer og koncerter i ind- og udland. På deres rejser har møderne mellem publikum og andre musikere givet næring og inspiration, og deres seneste album, Roots and Shoots, er et resultat af denne udveksling. Bandet består af John Pilkington, vokal, guitar, bosuki, step, Louise Ring, vangskov, violin, brecht, vokal, og Brian Woodman, Budharn, percussion, vokal og step. Navnet er Trad, på grund af en respekt for den irske musiktradition, og Ish, fordi det er en del af den levende tradition, som er en konstant bevægelse. Tradish har erfaring med at spille alt fra små pop sessions til store festival gigs. Interesserede kan købe billet på ticketmaster.dk eller i billetsalget i Ishøj Kulturcafé. Prisen er 110 kroner. Kunstudstilling lige om hjørnet. Gitte Berger Strunse udstiller sine malerier i perioden 1. til 28. december i Ishøj Kulturcafé. Gitte Berger Strunse er 52 år og uddannet social- og sundhedsassistent. Hun har malet i cirka 10 år og har nu sit eget galeri i Næstved. Gitte bærer strunse er selvlært og maler med akrylmaling og bruger primært stærke farver. Udstillingen er åben på hverdag mellem kl. 10 og 20 og i weekenden mellem kl. 14 og 20. I dagene den 25. til 28. december er åbningstiden 14 til 20. Let Zeppelin Jam rocker Kulturcafé. Et af verdens største rockbands igennem tiderne var hårdt savnet af mange rockfans, også herhjemme, da Let Zeppelin Jam blev dannet i 1989. Let Jam fortolker gerne den dag i dag et af historiens bedste sangkataloger i den hårde ende af rockspektret. Lørdag den 24. november kl. 20 kan man opleve dem i Ishøj Kulturcafé. Du kan købe billetter i forsalg på www.ticketmaster.dk-ikc eller i Kulturcaféens billetsal. Der er ståpladser, der vil dog være et begrænset antal sittepladser, fortsat til ældre og dårligt gående. Nola Love gæster Ishøj. Bandet går på scenen i Ishøj Kulturcafé den 25. november kl. 13. Der bliver givet en ny kant til genren, når kapelmester Morten Fischer lader kærligheden til New Orleans møde kærligheden til det danske sprog. Han bakkes op af en svingende rytmegruppe samt en trompet til Nordsax tromboneblæsersektion. Nola Love er Morten Fischer, Mathias Petri, Andreas Svendsen, Asbjørn Kampan, Roald Elm Larsen og Mikkel Ågaard. En filmaften med spanske kortfilm. Den 27. november kl. 19 kan du komme til Spansk kortfilmfestival i Ishøj Bio. Den spanske filmmand Jamin Neguera gæster den 27. november i Ishøj Bio med en række spanske kortfilm i genrene som dokumentar, komedie, romantik og thriller. De syv forskellige kortfilm er The Scoop of the Year, instruktør J.M. Ascension, Synchronio, instruktør Diela Morgues, Stanbrook, instruktør Carlos Ancintono, Animal, instruktør Carlos Ancentono, Nestor's Wings, instruktør Oliver Gill, Though the Beast, instruktør J.M. Ancienio, Common Places, instruktør Diala Marquez. Alle film vises med en engelske undertekster, og du kan købe billetter til 50 kroner på www.ishøjbio.dk eller direkte i Ishøj Kultur Cafés billetsal. Læserbrev. Børn, forældre og pædagoger er blevet gisler i forlig. Budgetforliet i Ishøj Kommune rammer børn, forældre og pædagoger i skolen hårdt. Kommunen har besluttet, at der skal være endnu en lukkeuge i sommerferien, til stor gene for børn og forældres familieliv og særligt familier med delebørn. Forlidet har givet pædagogerne pålæg om endnu en lukkeuge, og nej, vi taler ikke kun om de nu kommende tre faste lukkeuger i SFO'ernes sommerferie, men at der ligeledes er lukket mellem jul og nytår, og derved en uges bunden ferie. Vi er altså oppe på nu fire ugers fastlagt ferie. Dertil kommer de fem lukkedage skolebestyrelsen fastlægger for skolen. Den eneste ferie man nu selv kan råde over, er den sjette ferieuge. Det giver ikke positive og glade medarbejdere og udfordrer det pædagogiske arbejde med kommunens børn og unge. Ligesom det vil have betydning for rekrutteringen af gode og fagligt kompetente medarbejdere, når omegnskommunerne er mere attraktive. Det er en trist udvikling på skole og fritidsområdet, og det er på ingen måde godt for arbejdsmiljøet og personalegruppens trivsel på SFO'erne, der endnu engang bliver udsat og presset. Den udvikling må stoppe nu. Annette Strak Christensen, fælles tillidsrepræsentant på vegne af Ishøj Kommunegruppe. Hermed sluttede lydavisen for denne uge på genhør.